Velkommen til SalesPal Tutorial Videos. I denne video viser vi, hvordan du sætter kriterier op. Samtidig giver vi lidt inputs til, hvordan du får mest muligt ud af SalesPal. Vi starter på administratorskærmen under Manage Data. For at oprette et kriterie vælger du fra drop-down-menuen, hvilken kolonne der skal bruges i dit kriterie. Når du har valgt kolonnen, kommer der automatisk en pop-up frem. I pop-up-vinduet kan du give kriteriet en unik overskrift. Denne overskrift vil blive vist både på din PC, din smartphone og din tablets. Du kan lave op til 5 forskellige kriterier. Ønsker du senere at ændre overskriften, trykker du blot på den igen, og pop-up-menuen vil dukke op. Lige til højre for drop-down-menuen er der en anden drop-down-menu, der kan bruges til at sammenkoble 2 kolonner. Drop-down-menuen længst til højre bruges til at fortælle SalesPal, hvilken slags data der er i kriteriet, og hvad den skal gøre med denne. Overordnet er der 3 valgmuligheder: Searchable Text, Group Values og Datoformat. Datoformatet kan indlæses på 4 forskellige måder, alt afhængig af hvordan det står i den fil du har brugt til SalesPal. Rækkefølgen er vigtig for at SalesPal forstår det korrekt. I vores tilfælde bruger vi dag, måned, år. DMY. Nu vil vi opsætte dataen for vores kriterie nummer 2. Dette kriterie har vi kaldt turnover. Vi ønsker at opdele vores kunder i 3 forskellige kundegrupper: små kunder, mellemkunder og store kunder. Det gør vi ved at skrive i kolonnen label. Ligesom i kriterieoverskriften vil dette navn også blive brugt i hele programmet. I næste kolonne definerer vi fra til værdien, som er en værdi du helt selv vælger, men selvfølgelig skal være inden for de data du har givet, da du har importeret dine kontakter. Husk at starte fra 0 og slutte med et tal, der er så stort, at du er helt sikker på at få alle dine kunder med i denne søgning. For at skabe bedre overblik, når du ser dine kunder inde på kortet, vil det være rart at fordele dem op i nogle forskellige farver. Dette gøres ganske enkelt ved at vælge linjen helt ud til højre. Vi prøver først med vores små kunder. Vi vil gerne have de vises som pink med en prik i midten. Derfor trykker vi nu på denne pil. Det samme gør vi ved vores mellemkunder og vores store kunder. Når du er færdig med at opsætte dette kriterie, trykker du på Return i nederste højre hjørne. Du kommer nu tilbage til Manage Data-skærmen. De kriterier vi har brugt, altså omsætning, sidst besøgt og kundestørrelse, er bare 3 af mange kriterier man kunne bruge. Det kunne for eksempel også være antal medarbejdere, salgsansvar, områder, nyhedsbrevsmodtagere. Ja, det er faktisk kun fantasien, der sætter grænsen. For at gemme alle dine kriterier, skal du trykke på Save Form. SalesPal spørger, om den skal genstarte. Det bør du gøre, for at SalesPal husker de ting, du har ændret. De rigtige kriterier sikrer dig flere kundebesøg, større omsætning og færre omkostninger.